Hej, jeg hedder Paula, jeg kommer fra Ung Start TV, og vi er i dagens anledning inviteret med af TV2 Zulu for deres premiere på deres nye tv-serie, der hedder Pokerfjæs. Lad os gå med ind og kigge. Hvad fik dig til at sige ja til den her serie? Det gjorde nok, at vi alle sammen er venner, og at vi ses jo privat alligevel, og så tænkte jeg, jamen det kunne da være meget sjovt at lave en serie med nogle mennesker, man kender rigtig, rigtig godt. Okay, er du god til at spille poker? Ja, jeg er den bedste af dem alle sammen, så der er... Okay. Og hvad er målgruppen? Jeg tror, det er jeg tror nok, der er mange unge, der vil kigge med, men jeg tror sgu, det er en rimelig bred serie. Jeg synes... jeg tror godt, at det, jeg tror, den er bred i hvert fald. Jeg tror, der også er mange, til kvinder? Eller? Ja, selvfølgelig. Det jeg så af den, det virker som lidt af sådan en herretur. Det er det også. Det er jo meget drengerøvsagtigt, ja. men det er sjovt. Okay. Og hende Karina, er hun meget med i den? Eller? Hun... Det er hans kæreste der. Ja. Hun er jo lidt efter ham, ja. Hvilket man jo godt kan forstå. Ja. Men jeg ved faktisk ikke, hvor meget hun er med. Altså, okay. Ja. Fordi jeg har tænkt over, at der ikke er sådan rigtig kvinder med i det manuskript. Nej, det er der nemlig ikke, men det er jo også, der er jo ikke noget manuskript. Det starter jo simpelthen bare med, at folk spiller noget poker, og så vil Dejan lave en serie ud af det, at vi skal til Vegas, og så følger man jo egentlig bare, og så er der noget af det, som vi selvfølgelig har fundet på hen ad vejen. Okay. Kunne du tænke dig at være med i sådan en serie en gang til, hvis det var? Hvis det er med de samme gutter, så kunne jeg godt. Det er sjovt. Det er sjovt. Okay, og har du lært at spille poker ved det, eller? Ej, i hvert fald blevet bedre, okay. For vi har fået spillet meget, ikke? Ja. Okay, men det var bare det, jeg ville spørge dig om. Jamen, super. Okay, tak. Det var altså det.